Yes, vi skal så fortælle ligesom de andre om historier i EU. Den første opgave det er, hvordan udviklingen i de økonomiske uligheder sig i verden fra 1950 til 2001. I 50'erne stod Europa og Amerika for over halvdelen af indkomsten i verden, selvom de to kontinenter egentlig kun udgjorde 18% af verdens befolkning. Dermed var uligheden meget stor i verden. Senere ændrede det hele sig dog, og Europa og Amerika var stadig meget rige. Samtidig var Asien dog blevet meget rigere. Derimod, som man kan se på skemaet, så var Afrika stadigvæk meget, meget fattig. Jo. Hvorfor var befolkningsudviklingen så forskellig i den rige verden, i Asien og Afrika? Og hvilke forhold bestemte udviklingen? Altså, grunden til udviklingen er forskellig fra befolkningsudviklingen har været forskellig fra de rige lande til Europa, eller Europa og USA i forhold til Asien og Afrika. Det er fordi, på det tidspunkt, vi har kigget fra, det er omkring 1950'erne, der er Europa kommet igennem industrialiseringen og har ikke længere brug for børn som arbejde. Børn er nu blevet en byrde for de europæiske forældre, og ikke længere en måde at overleve på, som det er i Afrika og Asien, hvor man skal have mange børn, for at de kan arbejde for en og sørge for en, når man bliver gamle. Det har vi nu en velfærdsstat til at gøre i Europa. Så har vi opgave 3. Hvilke økonomiske og politiske forhold svækkede den økonomiske udvikling i den tredje verden? Og vores svar lyder således. Efter at landene blev selvstændige, havde Vesten efterladt en situation, hvor så alt deres produktion opbygger omkring kun råvareeksporten. Og på grund af Vestens protektionisme påvirkede de svagere lande, altså ulandene, meget negativt. De havde meget svært ved at skabe vækst, da deres indkomst egentlig var råvarer, og de ikke havde deres rigtige egen produktion, fordi Vesten havde taget over for dem. Og der var rigtig, rigtig stort prisfald oplevet i mange af ulandene på de 30 største eksportvarer fra deres udlande, såsom kobber og guld. De havde også politiske problemer i Afrika, da Vesten udtræden efterlod mulighed for diktatur, som vi oplevede i mange lande, som diktatur, f.eks. Libyen, hvor man senere hen var inde og løste for at oprette demokrati i landene. Og der har også været borgerkrig på tværs af etniske og religiøse kulturer. I opgave 4 skulle vi finde nogle af de økonomiske strategier, som landene i den tredje verden havde fulgt. Jeg vil først lige redegøre for, hvor stort den økonomiske ulighed i Afrika egentlig var. I 2001 har jeg fundet nogle tal på, at der faktisk for eksempel kun var 3% af verdens samlede indtægt, den gik til Afrika, hvilket vil sige, at det er meget, meget dårligt i forhold til, hvor mange ressourcer de har med råvareressourcer. Model 1, den socialistiske model, var i teorien en frigørelse fra de vestlige lande økonomiske dominans. De afrikanske lande havde opnået en politisk uafhængighed, og ville derfor også have økonomisk uafhængighed. Men det blev kun anvendt, altså den socialistiske model blev kun anvendt, hvor kommunismen var den styrende politiske form, blandt andet i Ghana, Nordkorea, Vietnam. Ved at anvende den socialistiske model blev produktionsmidlerne til statslig eller kollektiv eje, og den økonomiske aktivitet blev styret af staten, således at der var ingen private ejendomsproduktion. Næste model, det er så den liberalistiske eller kapitalistiske model. En modsætning til den socialistiske model, hvor alt blev statsejet, har man ved brug af den liberalistiske model ville erhvervseje eller privateje satse på udenlandske investeringer. Fra regeringens side tilbød man virksomheden lave arbejdslønninger, men man kunne ikke tilbyde de udenlandske investorer en driftssikker infrastruktur, effektiv offentlig administration eller fagligt kvalificerede medarbejdere. I de små samfund gav det hurtigt nogle meget positive resultater at anvende den liberalistiske model. Og i Afrika var der mange investeringer lagt i miner og plantager. Man investerede dog ikke i nyt industri på samme måde, som man gjorde i Vesten, og derfor igen det her store tab. Den sidste og den tredje model, det er de store befolkningsrige lande, som har benyttet den, blandt andet Indien, Indonesien eller Brasilien. Igennem den model fik staten en meget aktiv rolle i den økonomiske udvikling, men samtidig med, at den private ejendomsret til produktionsmidlerne blev opretholdt. Staten skulle beskytte den hjemlige industri mod udenlandsk konkurrence. Det kunne være noget som prisstigning eller prisnedsætninger. I det korte løb gav den tredje model positive resultater, men på lang sigt var der en række svagheder.
fordi man beskyttede den nationale industri mod udenlandsk konkurrence. Og det har så gjort, at man ikke kunne følge teknologisk udvikling, ikke kunne følge med. Selv i store lande gav det problemer, fordi hjemmemarkedet ikke var stor nok til en masseproduktion, og i det man ikke var med i teknologisk, så kunne man ikke komme ud på det store marked. Og derfor måtte man have udlånske lånegivere til at investere i virksomhederne, og de udlandske lånegivere krævede liberalisering som betaling af deres kreditter. Landene blev mere eller mindre tvunget til at åbne sig for verdensmarkedet på den måde. Ja, dertil kommer vi til spørgsmål 5, som lyder: hvad forstås man ved en gældsfælde, og hvilke konsekvenser har det for landet at have sådan en fælde? En gældsfælde for den tredje verden, det er, at når den tredje verden består i, at de har lånt penge ved IMF, den internationale valutafond, og Verdensbanken. Men da den økonomiske vækst og eksport ikke kunne følge med de stigninger, der var, betød det, at gælden voksede. Fra 1970 til 99 var gælden nået op fra 100 milliarder dollars til pludselig at være 2.000 milliarder dollars. Disse konsekvenser betød for den tredje verden, at væksten blev standset, samtidig med, at det betyder, at der ikke var nogen investorer, der ville investere penge i landet, og dertil skulle man skære ned på befolkningens levestandard. Spørgsmål 6. Hvordan forklarer de bogen de afrikanske landes økonomiske elendighed? Den forklarer det med, at de nordafrikanske lande har haft en okay udvikling, men de er aldrig nået op på et reelt niveau, som man kan kalde for en industrialisering. Og så forklarer den, at landene syd for Sahara aldrig har på nogen måde kommet i gang med noget som helst, der ligner en industrialisering. Det er et kontinent, som er rigt på råstoffer, men ingen lande i hele Afrika, på nær Sydafrika, har formået at opbygge en industri, som kan betragtes som noget lignende på det, vi har i Vesten. Nogle af grundene til her er den dårlige etniske sammensætning. Altså under kolonitiden, der blev Afrika jo delt, og der blev ikke taget hensyn til, hvilke befolkningsgrupper, der hørte sammen. Kolonimagterne optrak bare grænser der, hvor det passede dem, og det har gjort, at de landene er så etnisk dårligt sammensat, at man aldrig nogensinde kan få gang i noget i mange af landene. Samtidig har man et lavt uddannelsesniveau, som der ikke er noget håb for at få langt op i hvert fald den nærmeste fremtid. Plus man har en stor åbenlys korruption, som folk på ingen måde kan gøre noget ved, da der i forvejen er så mange problemer i Afrika. Og så skal vi vurdere, om vi mener, at teksten den er troværdig, og det mener jeg personligt, at den er utrolig troværdig. Og som der bliver sagt i citat 7, så er alt til salg i Afrika, bare man har penge nok, kan man få maden ved. Og det er jo i princippet rigtigt nok, fordi de vil jo sælge lige hvad de vil, de vil sælge deres kone, hvis det er for nogle penge, så ja, bogen er troværdig. Opgave 7. Hvad er årsagen til de mange afrikanske borgerkrige? På grund af, at landene blev selvstændige, udbredte til borgerkrige, fordi at de afrikanske lande, eller det afrikanske kontinent, har meget store råstofkilder. Og de hver især, alle de forskellige lande, ville have kontrol over disse råstofkilder. Her kan man blandt andet nævne en kamp mellem Tutsierne og Huttierne, som blev massemord faktisk på grund af, at de forskellige lande ville have kontrol over nogle af råstofkilderne. Opgave 8. Hvorfor griber FN, USA eller NATO ikke ind og standser de afrikanske borgerkrige? FN, USA og NATO griber ikke ind, fordi at de har valgt, at de afrikanske borgerkrige er en del af det landet som selvstændighed. De vil have indført demokrati i landet, og det kommer af sig selv, hvis borgerkrigen bliver gennemført, at folket selv kan bestemme over, hvem den næste præsident eller styrende skal være. Demokratiet er folkestyre, og ved en borgerkrig kan folket komme til tale og udtrykke deres frustrationer og meninger omkring det styre, der nu er i det enkelte land. Vesten mistede endelig på, at der var borgerkrig, og derfor ingen interesse i at blande os, fordi at landene alligevel selv kunne klare det og få et folkestyre, altså demokratiet til rette. Citat 8. Han mener ikke, at FN skal beskytte folket mod styret, men at folket vælger styre sig selv. Han mener, at man i stedet skal hjælpe på andre måder end med våben og krig. De folk, som ikke er ansat af staten, hvordan skal de kunne klare sig uden adgang til statens penge, hvis de inden hjælp får fra Vesten? Citat nummer 9. Folk er skuffet over indsatsen fra Vesten og alle de organisationer, som kunne have hjulpet med at formindske drabene af de mange millioner mennesker. Kongo blev kaldt for en verdenskrig, og der ikke blev hjulpet fra omverdenen, ligesom man gjorde ved de rigtige verdenskrige 1 og 2. Hvorfor har man ikke ydet hjælp til folket, som bare blev slagtet ned, i stedet for at vente på, at styret skulle vælge af sig selv? Det var meget nemmere, hvis Vesten ikke går ind
da vi har langt større teknologisk våbenudvikling. Ja, dertil er vi nu nået til opgave 2, hvor vi skal beskrive et lands bistandspolitik. Her til at starte med vil vi komme ind på Sverige. Sveriges omfang, der giver de 5,6 milliarder US dollar til bistand. Samtidig med så har de fordelt deres multi-areal, som betyder, hvor man giver støtte direkte til organisationerne, hvor Sverige har givet dertil giver Sverige 35% eller 65% hurtigt til bilterritorial, hvor de giver det direkte til landet. Sveriges fordeling på landene er, at de giver 156 millioner til den demokratiske republik Kongo, 110 millioner til Tanzania og 103 millioner til Afghanistan. Det Sverige for det meste giver penge til, eller bistand til, det er den sociale infrastruktur, og så samtidig med ting, der ikke bliver oplyst. Ja, så er vi så nået til Italien. Italien giver i alt 4,326 milliarder dollars til bistand. 39% af dem bruger de til bilterritorial, og 61% af dem bruger det til multi-areal. De lande Italien støtter, det er igen den Demokratiske Republik Kongo, hvor de giver 374 millioner US dollars. Så er det landet Kongo, hvor de giver 59 millioner US dollars. Og så er det så Albanien, hvor de så yder 55 millioner i bistand. Italien giver det meste i bistand gæld til gæld, hvor det helt er 36%. Og samtidig med giver de på det meste til noget, der ikke er oplyst. Ja, så er vi så nået til Storbritannien. Storbritannien giver en hel del mere end de to foregående lande. Storbritannien er helt oppe i 13,8 milliarder US dollars til bistand. Her i går 61% af dem til bilterritorial og 39% via multilateral. Her er det Indien, der får mest, da det også er en gammel Storbritannisk koloni. Her Indien de får i alt 632 millioner US dollars i støtte. Derefter kommer Etiopien med 420 og Afghanistan med 331. Storbritannien bruger for det meste deres bistand til penge, der går til læring og bedre helbred, og herfra 17% til til social infrastruktur. Opgave 2 er, hvor vi skal sammenligne Danmarks situation med bistand i forhold til de tre andre lande. Danmark giver i alt 2,9 milliarder US dollars til bistand. Det vil sige, at det er ikke lige så meget som de andre lande, men ligesom de andre lande giver Danmark deres bistandsstøtte til de lande, der ligger syd for Sahara. Her så ligesom de to andre lande, der giver Danmark den meste støtte til den sociale infrastruktur. Derefter skulle vi komme ind på nogle motiver, der kunne være, hvorfor det egentlig er, at de her lande her, de yder bistand til andre lande. Det kan fx være noget kulturelt, ligesom at Storbritannien, de blandt andet gør, hvor de giver støtte til Indien. Indien det er en gammel kolonistat til Storbritannien, og derfor ønsker de at stadigvæk at give dem nogle penge. Samtidig med er der noget sikkerhed. Det kan fx være, at man holder beboerne i Afrika, så de ikke vandrer til de rige lande, for at de tager deres jobs. Derefter er der også nogle handelsmæssige i det, at bistand ikke rigtig finder nogen, fordi man hører ikke om lande i Afrika køber varer og teknologi af de donorlande. Samtidig er der også nogle humanitære. Man forbinder ofte med bistand, nemlig at det hjælper de fattige lande, eller lande, der er i nød. Det er sådan lidt ligesom Robin Hood-metoden, hvor det er de rige lande, der giver til de fattige. For de fleste donorlande er det en officiel målsætning, men tit er det ofte andre, der er gode til at skjule motiver. Danmarks partnerlande. Danmark har en række partnerlande, som jeg ikke vil sidde og nævne alle sammen, da det er et par 30, men det er i de regionerne Afrika, Asien, Latinamerika, Mellemøsten og så nogle af EU's naboer. Partnerlande, det er lande, hvor man har sat fokus på et udviklingssamarbejde med landets regering, som er udgangspunktet for Danmarks engagement i landet.
I landene er samarbejdet bygget på et partnerskab